Kom nu, Aarsol! Her bliver slået langt på Paffe, Jonathan, har vi allerede læst. Ludvig, du ved aldrig, hvor den kommer. Højre, Ludvig! Udfordrer! Emil, vi skal have retur! Godt, Pappe, tro på dig selv! Du kan godt! Godt, Philip! Spil videre, Blå! Spil videre! Støvlerne, helt bred. Yes. Fint, Philip. God ro. Fremadrettet først for ham. Godt, Gab. Ej, hvor er det godt. Og vi igen, Blå! Jonathan! Vi skal støtte Jakob! Kom, Frank, Frank! Det er vores! Ja! Skåle! Ja! Godt, Nico! Og hold bag i boks! Stakkes i boks! Slå den! Godt! Altså, hvis man laver to hurtigt, så det må det ikke kunne. Så må man lave to hurtigt. Oh!
Mads Emil, så har vi ikke to. Er den et? Ja, tror jeg, det er over. Kom nu, Emilo! Mere kvalitet! Oliver, du skulle bare her til LeBron. Oliver, du er ikke på vores Oliver. Hold, næste år du. Nu må han ikke engang passe kæsten. Altså, nu ved jeg godt, der kommer en masse undskyldninger, men det her, det er sådan en semifinal. Vi spiller om, vi kommer finalen. Man skal æde sig selv. Det er fandme de her kampe, der er sjovt at spille. Vi skal nok også vinde. Vil du ikke tage en trøje på, eller gå lidt tilbage? Ja. Der er en overtrækker, eller en af de andre bedste. Hvem? Vi skal have turen ind selv, kom! Hert! Det er det eneste, de har. Hvad er det for en måde at gå ind i en duel på? Nej. Du gør det igen. Du får fandme en til. Sløjt forsvarsspil, og målmanden er bedre, at de ryger over dem. Det er sindssygt heldigt. Nej, jeg kan ikke tage lidt tilbage på siden. Slip den. Kom igen, Gulle! Og så er der mange mænd, der ikke er bag i bolden. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 mænd, der ikke er bag i bolden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mænd, der ikke er bag i bolden. Nej, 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 nej. Så, et ord mere fra dig, du rører væk. Ja, det er fint. Til stille. Mm? Det er en lille tur, vi rejder nu. Er han skadet, eller han ond? Okay. Hvem? Hvem? Kom nu, Det er din bold, Mads! Kom bare, kolde ham! Det er godt,
Han er tyk. Han er tyk. Læs. Der er overkræft, men fortæl det igen. Yes, Biersen, kom en tur. Gabi, Gabi, højre vingbak. Hvis vi ikke scorer inden sidste 15 minutter, så får vi bare en forskellig ind. Ja, det er. Der tager jeg en fodbak. Kom, kom. Kom. Hey! Godt stå. Godt stå. Nej, var mål. Hold nu. Der er ikke nogen god fodbolddommer. Måske en håndbolddommer. Kom nu, Tyler. Yes. Og bombe! Godt spark. Godt spark. Hvad fint er det der? Mød bolden! Mod det de! Kom nu! Det var ikke fisk. Nej, jeg skal bare lige finde det. Godt set, Emil! Emil, Emil, Hammond, kom! Det er klar, Ludvig. Kampen ender, siger alle pænt tak for kampen til dommer og spillere. Det er sådan, vi gør, gutter. Lige meget, hvordan kampen ender. Yes.